De sætter ikke under, synes jeg meget med. Nogle spørgsmål? Er der ingen noget, du betyder? Ja, sådan lige, hvor man skal. Ja. Du hænger din bluse derovre på knævejen. Ja. Du er bare på den anden side, hvis der er sådan noget. Du har fået varmen. Den peger godt ind, den her. Ja. Så er jeg klar. Kan man blive klar til det? Altid klar. Smil og vær glad. Hvad? Smil. Jeg ser lige tanken på en ny eller anden. Kommer lidt mere højere op. Så tager vi også stille og roligt, ikke? Så vi går tilbage og trækker vejret også. Trækker du der? Ja. Pus helt ud. Træk vejret. Træk vejret. Så trækker vejret, ikke? Så Ja. skal bare kuglen på, så er du færdig. Sådan. Det er flot klaret. Den er jo lidt længere, ikke også? Så skifter ned til noget, der passer nu, der er lidt mere helt, ikke? Ja. Få lige stået et plaster på. Er du okay? Vil du lige sidde der igen? Ja, helt fint. Vil du også stå? Ja.